I loop 1 er vi nu nået dertil, hvor der har været afholdt 3 ud af 4 møder i programgrupperne. Vi har et enkelt møde tilbage i de 6 grupper, og det er det her sidste møde, vi skal dykke ned i specialrummene, og vi skal have afgjort, hvad for noget udstyr, der er behov for i det nye hospital. Vi er nået rigtig langt, og vi har fået en masse værdifuld input, som efter en bearbejdning igennem projektstyregruppen og direktionen, vil være klar til at blive sendt ind i byggeprogrammet, som jo er vores overordnede målsætning i forhold til brugprocessen her. Programgruppe nummer 1, som arbejder med sengestuer og sengeområderne, det vi blandt andet har arbejdet med, det er jo flowsene ind til sengeområderne. Vi har også arbejdet med placeringen af de forskellige sengeområder i forhold til hinanden. Og et af de springende punkter, som vi har diskuteret en del, det er de sygeplejebaser, eller koordinationsbaser, kan man også kalde dem, som er lagt ud i forslaget. Hvad er det egentlig, de skal bruges til? Hvor mange senge er det egentlig, de skal dække? Og det er noget af det, som brugerne har været med til at kvalificere, som vi nu bringer videre. Programgruppe 2, som har arbejdet med ambulatorierne og ambulatoriedrift, der har vi blandt andet arbejdet med at kvalificere delefunktionerne. Og for eksempel så er noget af det, som grupperne har fundet ud af, det er, de har udfordret det areal, der er sat af til standardambulatorierummene. Til gengæld har de også budt ind med mulige løsninger på den udfordring, ved at man nu går i gang med at diskutere, hvorvidt det areal, der er sat af til toilet, eventuelt kan deles mellem to ambulatorier, således at hver enkelt ambulatorie ikke får sit eget toilet. Til gengæld vil det frigive noget areal, kan man sige, til det egentlige ambulatorierum. I programgruppe 3 har vi arbejdet med operation og operationsområde. Vi har arbejdet, som i de andre grupper, med kan man sige, flowet ind til området, bevægelserne rundt i selve zonen. Og faktisk har vi på baggrund af gruppens input allerede nu set et justeret forslag fra arkitekterne. Vi havde en ekstraordinær workshop, hvor arkitekterne kom fra Schweiz herop til Danmark og havde en direkte dialog med gruppens deltagere. Så det areal, der er blevet udlagt til operation, det er faktisk allerede blevet justeret. Det, der sker nu, det er jo, at vi for loop 1 mangler afholdt det sidste møde, og for loop 2 mangler 2 møder. Når det er sket, så bliver alle deltagernes input samlet i en rapport, som bliver tykket igennem og behandlet af projektstyregruppen, godkendt af direktionen og sendt videre til arkitekterne, der så kommer med et nyt justeret forslag til, hvordan vores fremtidige hospital skal se ud.